På en bjergside i det nordlige Etiopien er en gruppe bønder i gang med at grave det, der kan blive kilden til overlevelse for millioner af mennesker. Vandhuller. Bøndernes jord er i overhængende fare for at tørre ud. Sker det, kan de ikke længere leve af afgrøderne og dermed forsørge sig selv og deres familier. 50-årige Gebro Haftu har levet her altid, og han husker tydeligt dengang alting var anderledes. قبل 34 عامات زبوتها زد وعلو حز تصوخكم تأمني تقولي لنورت بوتا ناز بوتا زد نورجس حزن هو جسي من كتأمن شعة أدر إيسب تري خويو إذا حزن تصولنا يحزن هو لده كأمن كيخيلي. Sahel-regionen er et kæmpe område i det nordlige Afrika, som grænser op til Saharas ørken. Her har man et problem. Hvert år bliver et område på størrelse med Luxembourg omdannet fra frugtbar mark til gold og ubrugelig slette. Samtidig stiger befolkningsvæksten i området hastigt, så flere mennesker skal leve af mindre land. Ironisk nok er det bønderne selv, der har ødelagt jorden. Adam tamnoru hazi tamnori fulte. Hazi bit'ami ida hazin malati. Hazi adam zina tawqulu gizi كل سولو وحدي النار انسالو وحدي النار زي سعر بعلو شنو هم بقى محلف يا خاص النار خاص بوتا دي كاو دما كلهم دنور اومات لا رخو يذكرهم حز النور اومات. Problemstillingen kaldes ørkenspredning og er for længst nået ud over kontinentets grænser. Her i den tyske by Bonn ligger FN's kontor for bekæmpelse af ørkenspredning, og her har man i over 10 år beskæftiget sig med situationen i Sahel. Wagage Mwangi er kontorets informationschef. Even without desertification, 2/3 of Africa is either desert or arid lands. So you're talking 60% of the land is either, dry lands or desert. It is a well-known fact that because of human behavior, especially overuse of the land, irrigation of the land for large food production, there has been, and the continued use of the land without support systems, land degradation has been happening. I Sahel-regionen har man taget en beslutning om ikke at sidde med hænderne i skødet, mens den frugtbare jord bliver omdannet til ubrugelig sandslette. Fra politikerne ned til den enkelte bonde samarbejder landene i et gigantisk projekt, der hvis det bliver fuldført, kan revolutionere kontinentet. بوتانا كنلوط قدنيا بزبل حران الى تلعنا نحنا بوتانا زي كنلوط الى قدنيا حمولنا كنبري بلنا كل غزي در زونه مريت كنبرينا لبل حساكا زي نحنا دسرنا لل. I 2007 underskrev Sahel-landenes ledere en aftale om at opføre The Great Green Wall of Africa i kampen mod ørkenspredning. En 15 km bred mur af træer og grønne områder hele vejen på tværs af kontinentet. Fra Senegal i vest til Djibouti i øst. Mere end 7.700 kilometer lang. På trods af navnet er ørkenspredning ikke ørken, der spreder sig. Begrebet er et udtryk for, at dyrkbar jord tørrer ud, bliver ubrugelig og i sidste ende kan forvandles til ørken. Håbet er, at den levende grønne mur vil fungere som et økosystem, der kan tiltrække regn og naturligt skabe og bevare afgrøder for det stigende antal mennesker i regionen. I nærheden af landsbyen Garissa i det nordlige Etiopien er bønderne i gang med det hårde indledende arbejde til det, der engang skal blive en frodig bjergside og en del af den grønne mur. حد فرق يمراش كاو شعبتنا حزقنا الاستنيرن يشكاو بركت زلان استي زرقهم متخليه ما يستينين لعلي الشح جاري كان يزيد مصي زوعي. The Great Green Wall skal hæve levestandarden for bønderne i denne landsby. Men på sigt skal den kunne mere end blot at give bønderne bedre afgrøder. So in our view, it's actually an investment project. And it's an investment project not only that benefits Africa, that benefits the global community. Because once we have a green area across the Sahel, we're going to begin to address the food crisis in the Sahel region. We're going to begin to address the drought crisis that we have faced that could be avoided. We're beginning to address the conflicts around the Lake Chad area because this project does cover that area.
So you're beginning to address issues of conflict that bring the global community together. But in the longer term, this project has the potential to sequester a lot of carbon. The Great Green Wall skal efter planen løbe igennem 11 lande. Blandt andet Etiopiens nordlige Tigray-region, hvor man allerede er kommet langt med udførelsen. Regionen har 35 af landets på nuværende tidspunkt 83 projektområder. På trods af en langvarig kamp med sult og fattigdom, er Etiopien sammen med Senegal et af forgangslandene fra The Great Green Wall. I midten af 80'erne blev landet ramt af tørke og en af de værste hungersnødskatastrofer, verden har set. Ørkenspredningen gjorde mange områder i det store land ubeboelige. Det fik regeringen til at sætte fokus på træplantningsprojekter. Enkelte steder begyndte små grønne pletter af håb at skyde op af den ellers golde jord. Et af de pletter er her, i området omkring landsbyen Abrayatseba, og manden bag står under dette træ. Landmand og pioner Gebre Michael Gidai. Folk i hans landsby og resten af Etiopien kalder ham dog bare Aruhawi, mesteren. ሳጓለኒ አባሐዊ ዝበሃል አባሐዊ ዘበለኒ ምክንያት ድማ ብዙሕ ነገር ይሳጓ ወፂለ እዩ ዘነ ኢንጂነር ተባሂለ መሃንዲስ ተባሂለ አቡ ልምዓት ተባሂለ ብዙሕ ተባሂለ ግን ድማ ኣነ ዝመረፅኩ አባሐዊ ናተይ ሳጓ ብዓለም ደረጃ ዝፍለጥ ኢትዮጵያ ሙሉእ እውን ዝፍለጥ ገብረ ሚካኤል ተይኮነ ዝፍለጥ አባሐዊ እዩ ዝፍለጥ. Øgenavnet fik han, fordi han for 10 år siden på egen hånd begyndte at plante træer i den golde jord, og sidenhen har været forgangsmand for bønder i hele Etiopien. لا ويلي كركم لا سرح قاري لما انت جقرني نفتي احنا عنها نادي احنا عنها تين كنت اخو برهان زين نعم كل جزء نقركم انت اخو خملت تقروا زي بوملي زي كاوزي اللي تحت اللزيسي كاوزي اللي تحت زل بوملي زيسي قرط وندزي زي رقمه زي حنت تقور واي أربع خمال أمه وما زي أسبهم لي أبلكم دحر لي تمشحركم لي وعلى اللي عليفل بعلو ترانشون دحر حدا خوين بتعمي لي صدق جل بسر لو عرم حلاف هو لو عرم حلاف يخلو بسر برا يندو كزي رقم حنت سلال غونت رقم على تخدلا لازم تخم زيس أو خم قرو. Aruhawi er vokset op med disse marker, og han mærkede på egen krop, hvordan landskabet langsomt ændrede sig til det værre. بتعم دركي تقع سلا زنبرة درك تتقوي مجمريا جرني نور قدم كاو بدركن بسرحتاتن فوليسوت درك خوينو تميت شجر خوينو أخلمو قال أبيو إنسان كنورو زي كل السب كنورو لا زي كل درجة أنا تسرعت زنبرة بتلاقي كم نقول سايل لسه جيمر كاس كاب درك زنبرة سرعت بطور نوتن بحماق سرعت بوليسن من قستاتن كاريس أمن علم عزيتي متفق أمر ملمع زي يقولوا መንግስታት ስለዝነበርና ብኡ ጠፊኡ ተደሪቑ ነቲ ህዝቡ ብጣዕሚ ተጓሳቂሉ ስለዝነበረ ካብዚ ሕዚ እቲ መስመርን ፖሊስን በተለይ ኢህኣደግ ሕወሓት ካብ ዝኣተወሉ ጅምር ኣቢሉ እቲ ቃልሲ ምስ ተዓወተ ያው ናብዚ ስራሕ እዚ ኣቲና ያው ከም ስራሕ እዚ ከም ዝኣተና ድማ ከምቲ ትሪኦ ዘለካ ናብዚ ደረጃ እዚ መፂና ማለት እዩ. Aruhawi og bøndernes vej til succes følger en praksis, der er lige så simpel, som den kan virke umulig. Tigray er en bjergregion, og en tør bjergside som denne er gift for de underliggende marker. Den store mængde regn, der falder i den korte regntid, skyller ned ad bjergsiden som en lavine og tager afgrøderne i dalen med sig. Afgrøderne i dalen forsvinder, og det sætter gang i en kædereaktion, der langsomt men sikkert udtørrer jorden. Løsningen på problemet kommer i 3 etaper. Først udgraves terrasser med tilhørende vandhuller på bjergsiden, så det kraftige regnvand kan lagres i jorden i stedet for at løbe hen over den. Dernæst plantes hårdføre træsorter, der kun kræver et minimum af regnvand for at overleve. I de efterfølgende år styrkes de voksne træers rodnet, som bliver bedre og bedre til at holde på regnvandet. Det skaber grobund for plantning af flere og mere sarte træsorter. Efter få år er den golde bjergside forvandlet til en grøn væg. Fotosyntesen i træerne påvirker luftfugtigheden i de højere luftlag. Dermed kan et grønt trædække skabe mere kontinuerlig regn, så bønderne nu kan plante afgrøder flere gange årligt i stedet for kun i regntiden. Den samme metode med at grave vandhuller kan også bruges på flade strækninger. I Aruhawi fandt den etiopiske regering den ildsjæl, der kunne billedgøre planerne om et grønnere Etiopien. Landsbyen og det grønne område anses i dag som arnested for den træplantningspolitik, den etiopiske regering satte i gang omkring årtusindskiftet.
Projektet blev så stor en succes, at landsbyen og Ado Hawi har vundet flere priser. كنريم دو محاري تانا شلمات أراجع الطيفة تقول عايزانيرا لا حزي يركب الله يقول الله مساعي كتاتل الله ما عرفنا نخونا إنس قد هذا الله حزي سلزي ندحر ما عرفنا نخونا خيدا حملوا إنا مخنا حتى روان حملوا كتكوني بتعم قرنا حملوا إن كتكوني راح تكون بزت أمام كتكوني. Et af de steder, erfaringerne har gavnet, er på bjergsiden i Gerasa. Her er regeringens koordinator for projektet i Tigray, Mahadi Gebremedin, ude for at besøge projektområdet. Det er hans job at føre planerne om The Great Green Wall ud i livet. When you say about Great Green Wall, we are focusing. The focus area is 3. Okay, but in our area, in our region, and also in our strategy, the main strategy is not only 3. Okay, the focus area is water. The focus area is land. The focus area is 3. So it is both. So green wall will be take an experience from these aspects even. This is a deep trench, okay? 3 meter, 1 meter depth and 1 meter width. Then after during the peak time rain season, it collects about 3 meter cubed of water at any time. So it have a capacity to collect rain. So any drop of water cannot run out of use. So now is already it is possible to utilize any drop of water to support the plants, support to grow the grasses, and to support the other trees, and also to recharge the groundwater. Even when you rain in that area, okay, there isn't any supportive structures, they can flood. Oversvømmelser ødelægger hvert år enorme mængder af afgrøder i Etiopien. Og årsagen til oversvømmelserne er entydig. Der mangler træer. Rigtig mange træer. I begyndelsen af 1900-tallet var en tredjedel af Etiopien dækket af træer, svarende til et område på størrelse med Tyskland. Men en stigende befolkning med et stigende behov for brændsel og plads til dyr resulterede i en drastisk tilbagegang i antallet af træer. Så drastisk, at træer ved årtusindskiftet kun dækkede 3% af landet, svarende til et område på størrelse med Danmark. There is no any tree, and it's also there is no any rehabilitation purpose. It shifts to desertification. Past 20 years, we made an effort as a government and as a people, with the support of the top donors and development partners. So that's why we reverse this one. De mange millioner af træer, som Etiopien hvert år planter, kommer fra planteskoler som denne. Regeringen har satset massivt på at beskæftige fattige bønder i jagten på at skabe grobunden for et grønnere Etiopien. Træerne her bliver plantet i sikre omgivelser, og efter et år er de store nok til at blive sat ud på eksempelvis Tigrays mange bjergterrasser. Denne planteskole alene producerer 1 million træer om året. På trods af små, spredte grønne håb er der stadig lang vej tilbage til den etiopiske regerings mål om at gøre landet grønnere og løfte det ud af fattigdom. I takt med ørkenspredningens udbredelse bliver et stort antal mennesker hvert år tvunget på flugt. Mange flytter til byen i kampen for et bedre liv. Alene i Tigray-regionen forventes det, at antallet af indbyggere i byerne vil stige med over 1 million i løbet af de næste 15 år. Når regionen samtidig kun tæller 7 millioner, lægger dette et voldsomt pres på byerne, som ikke har kapacitet til at rumme migranterne. En af lykkeridderne er 22-årige Kilemu, som er migreret fra sin landsby til et af slumkvartererne i Tigrays hovedstad Mekelle. لكن بزح بعمت يتاكسو حالت جنيان به أحمد أسرائيل به معلتس تجني جنزة يعني أو زين أتاوس لو أتلوت جنزة يشتهون. Pengene tjener han ved at hugge og sælge brænde. أنت مرحمة معي لسه حسون بدأ مرحمة نيودي. معلت ما بس كان. خلطنا أتلني وسلستنا أتلني ولا أدمع عسرت خلطنا وكله ما المسا حمم صيوا تنجزت من مسا ناس رح لما ناي شاب عم تلك له شاب صحي هم صحي
صحيح كل كلام شاف شو ديشتن سرح واني كي لكن من دوات إله. For Killimo betyder træsalget alt, men når vejret pludselig bliver dårligt, er der langt mellem kunderne, og så bliver ventetiden lang. الصبح حزن يسمعنا لنا صباح حلو معنا مستقرب مهان زعمزع مات بتسلك زعمزع لو من ايش تحشوا لكن فلاي ما بتعني سمعت لها كودنا Årsagen til ørkenspredningen i Sahel er i høj grad fremprovokeret af menneskene selv. Den eksplosivt voksende befolkning har i de seneste 50 år drevet rovdrift på naturen. Regionens træer er i stor stil blevet fældet for at skabe græsmarker til kvæg. Samtidig er træ den største kilde til energi og madlavning i Sahel, hvor elektricitet uden for byerne er en sjælden luksus. Martin Boualia er chef for et program under den Afrikanske Union, der har til formål at udvikle landbruget på tværs af landegrænser på det afrikanske kontinent. Han kender kun alt for godt til de udfordringer, bønderne i Sahel har kæmpet med de sidste mange år. Communities could shift into another area at that time, but now they can't do that. Even when they had this 100 hectares of land, it's actually many times subdivided between children and uncles and cousins, such that eventually there's just no land you can shift to. We are extracting at rates higher than nature can put back. And that is what becomes an issue, and it's related to the whole population growth, the pressure on the land. And this is for Africa is a big issue. På pladsen i Mekelle tjener Killimo nogle dage slet ingenting. Andre dage tjener han op til 15-16 kroner. På en normal måned tjener han omkring 200 kroner. Killimo bor her på disse brædder. Et hjem på 2 kvadratmeter, han selv har bygget. Her har han de mest basale ting, og vigtigst, herfra kan han overvåge sin brændestabel, så den ikke bliver stjålet i løbet af natten. مريم دعر لي هنا خلاص ممرات حاول ممرات يتحمس تبع ثلاثة أربعة خمسة The Great Green Wall-projektet har som erklæret mål at give bønderne en mulighed for at leve af og tjene på deres marker og dermed løfte dem ud af fattigdom. For at dette skal lykkes, kræver det, at landene arbejder sammen og lærer af de erfaringer, som andre har gjort. Men vejen er lang, og en region plaget af uro og fattigdom har ikke alle samme muligheder. So some countries can, like Nigeria, for instance, that has a huge economy, may be able to get the process going. But if you ask a country like Niger or Mali that has not as many resources, they will only be able to move at a particular pace. So these may vary, and in terms of reality, whether we can achieve it in the next 10, 20 or 15 years, that may be questionable. The Great Green Wall er fra begyndelsen blevet markedsført som en lang sammenhængende mur af træer. Den udformning er man dog efterfølgende gået væk fra. I stedet taler man nu mere realistisk om en mosaik af træplantningsprojekter i Great Green Wall-bæltet. Et af disse områder i Tigray er her ved landsbyen Zero, tæt ved grænsen til Eritrea. Her kan man på bjergsiderne se udviklingen i området. For år tilbage var begge disse bjergsider helt golde og tørre. Sådan er det ikke længere. Den højre side er 4 år gammel, og den venstre 3. Og det er målet, at områdets øvrige bjergsider snart skal følge efter. For foden af bjerget bor Abrehet Kidane med sin mand og 5 børn. Hun lever i dag godt af de grønne bjergsider, der omgiver landsbyen. طبق يقولنا لنا طبق طبقنا لنا لا تعاروا طبق لنا لنا راشنا لا كاي ويني الراش قدام ده يا أقول قيس أجا
زي قصة هذي عاد شو قال نشيط الله راي زي برور Frugterne og grøntsagerne nyder godt af den høje vandstand i undergrunden. For bare få år siden var det ikke muligt, men efter projektet er kommet til, har de kunne grave en brønd. زي حاجة نستي اللي تخلطات زي زي تقمنا زي حالة فخرام زي إغلى أتينا له إذا خال أكن ركم مسنا كرام تيجي خلنا تخال أي تايلا دعني يرو هذه إذا قريب كأي صبغني صار بعيوه سخنا ناجر عيلات سخنا ناجر قدوات ناس قدوا الناس بس نتاس ناس فرحة Projekter som det i Abrahets landsby koster penge. Mange penge. Ingen ved på dette tidlige stadie, hvad hele The Great Green Wall præcis kommer til at koste, men organisationer som den Afrikanske Union, FN og Verdensbanken har allerede givet tilsagn om godt 15 milliarder kroner. Penge, der skal bruges til at sætte det store projekt i gang i alle regionens lande. Den etiopiske regering afsætter årligt 10% af landets budget på udvikling af landbruget. Penge er dog ikke alt. Heller ikke i Sahel. Martin Buella understreger, at bedre organisering i landene kan have stor betydning for, om Great Green Wall nogensinde bliver en realitet. I mean, I'm positive, but I'm also saying there's still work to be done. In fact, one thing that has emerged more and more, especially in the last 10 years, is the appreciation that what the countries needed in terms of succeeding was not just money. Yeah? Even when you go back in Ethiopia and look at the cases you have visited, one thing you find around those successful practices is actually very coherent, systematic governance arrangements, even at community level. Gebru Haftu kigger igen ud over de marker, som hele hans liv har drejet sig om. De er stadig livløse og golde, men han ser alligevel fortrøstningsfuldt på fremtiden. حزي تناي منجستي أوصون أكد بتعمل دسيلني كأون بروجكتات متأتتاو كبابي عم حواي كبابي حاملواي حبر حز دقبرو لسعر منجستي أنا بتعمل الدقفو ولا قا حزب هم حزب متن هم أنا خلا يدقفو أول كده هنرأيك بتعمل الدقفو مالتي حنت أمون كتوق عيدلي كتقولت عيدلي. I Bonn ser Wakaki Mwangi også med positive øjne på The Great Green Wall. Men hun erkender samtidig, at landene har vidt forskellige tidshorisonter for succes. The challenge will be we have different countries with different capacities. Whether it's going to happen at the same time, within the time frame expected, that may be questionable. Because you never know about what will evolve in a country in a year or 2 years from now that may hinder them from moving forward. But also because countries have different capacities and so different priorities. But because it is happening, I think it's realistic. تسوان هندو لقطايو أنا بحد رحلة الله هو تلي تقدر بوتا بتعمل حزنك تي تحتيتي ما بمثله كورما زناي سفتنت بلاسيخون ولا بسأل أم دحيو خلقت بوتات لنهو زيوم ترلوه جن تبوتا تقوم ناي مملاس هون تاسل دارنا نعمل تقدمي قومايو نعمل عوا 10 عامت تحت كلمة كيه قدمي ردرجة قدمي شو 10 عامت أمر بهلاي نور بسر فولس نور برستي سعم مقتر لنا تقوم فطرنا حزقن زوم زبطقعاتي بتجربي جن داون نور مملاس جمهورنتي حقوق تندق إذا كازل هم أقول لكم اللي سئل أول خط تسفائر جبر حزيو Afrikas store grønne mur og håb for fremtiden er enkelte steder en realitet. Bønder i det nordlige Etiopien har fået bedre levevilkår. Men drømmen om et grønnere Sahel er stadig langt ude i fremtiden, og mange brikker skal falde på plads, før man kan tale om en egentlig succes.